en halvanden time til, skat. Man må ikke prøve det i bilen, siger Camilla. Nej, det må man ikke. Det er da tydeligt herinde, hvor vi ikke kan komme ud i en lille indlukket kuppel. Hvordan er din bedste electric boogie dance? Jeg tror ikke engang, jeg har en. Jamen, så prøv at gøre noget electric. Er det ikke det, der er electric? Nu er det lige krøllet igen. Du skal lave robot dance. Prøv at lave robot dance. Okay. Sådan. Prøv at se en robot. Nu gør det faktisk med mig selv. Nu krøllede jeg min egen hjerne. Det var da en god robot dance. Kan du gøre det bedre? Hvor kan du gøre det bedre? Jeg kan ikke gøre det sammen. Oh my god, what have I done? Prøv at se, som sådan en robot. Det får du hvem. Hvad? Det er... Det er faktisk en ret dårlig robot. Må jeg få noget slik? Nej. Giv mig noget slik. Giv mig noget slik. Nej. Så hent nogle popcorn. Hvad skal jeg? Camillas slik. Velkommen til Camillas slikhule. Hvordan kan du... Hvad fanden er det? Mulle! Jeg har lige lukket døren. Do it again. Det er en robot, der vinker. Det var sådan, at du blev gravid, skat. Eller måske, altså... Måske. Jeg synes, det skulle være sagtens få en to knytende op, når jeg er forlænget. Er det hyggeligt nu, når det regner? Ja. Er det bedre nu? Ja. Hvor kraften ikke regner, når vi skal se film. Jeg kan ikke se noget så. Det bliver sådan en undervandsjetter i film. Ja. Der er også under vand. Jeg tror, naboen ligger. Jeg sidder og tror, vi boller. Tror du, naboen ligger? Ja, jeg tror, han sidder. De tror sikkert, vi ligger og boller. Men det gør vi da også senere. Nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Nej, det gør vi ikke. Så, nu er det 500. Jeg kan se en kort. Har du det der sidespejl, eller bagspejlet, lagt et eller andet sted bag mig, eller hvad, så du kan se min kort? Din fucking fusker. Ja, det her, det er som om det er min fødselsdag. Jeg sidder bare her og hygger, og skal se Star Wars, og du har gættet, jeg har ikke engang givet dig en overraskelse gave, og du har ikke fået nogen gave nu, altså. Så jeg føler slet ikke, jeg har forkælet dig, jeg føler slet ikke, jeg har gjort noget for dig i dag. Det har du. Det har du, ikke? Hvad har du gjort i dag? Ikke engang fået en gave. Ej, men så hent de popcorn, så får du en gave. Jeg lover det. Det lover jeg. Okay. Gør du det så? Ja. Okay, så får du den hemmelige gave. Som jeg har gættet. Det kan være, du kan huske, hvilken farve det er. Babyblå. Babyblå. Satans. Hent så de popcorn. Ja. Godt ty. Og ligesom Sherlock Holmes tror, at hun har narret mig, så har jeg narret hende. Jeg vil meget hellere have en anden gave. Jeg vil meget hellere have en iPhone 7. Okay. Lytter han efter en gang imellem, kører det lige ind her, og så bliver det faktisk lige lidt længere inde, lige herinde faktisk. Og så lagrer det herinde, og ligesom bobler og syder lidt. Og så kommer der en plan ud her, ud af røvhagen, kommer der en genial plan. Hey, men hvis du står derovre og høster popcorn, så har jeg altså gennemtænkt en genial plan. Så nu tror hun har regnet gaven ud. Men har hun det? Ja. Tror hun, men nej, det har hun ikke. Så nu skal vi se, hvad hun siger, når hun hænder sit polaroidkamera. Okay. Den kloge, når den mindre kloge. Den med røvhagen, når den tykke. Og du fik to? Ja. Okay, så inden du går ind, prøv at høre. Ja. Så ligger der måske en lille hemmelig gave til dig omme bag. Om bagagerummet? Ja. Så må du se, om du kan finde den. Og gætte, hvad det er. Kan du finde noget? Noget hemmeligt?
Hvad så? Ja. Hun har faktisk lovet mig. Ja. Du har lovet mig en ting, og hvad er det? Jeg skal være overrasket. Ja, tak. Okay. Så du har lovet at være overrasket, ikke? Ja. Godt. Lad os bare pakke ind, ikke? Ja. Og det må man sige. Nu har jeg været med her. Vi starter forfra. Camilla ved, det er en ny gave nu. Klip. Hvad snart den her? Jeg ved det. Min pat, den kører. Nu klipper vi lige ud. Jeg kan ikke klø ind i patter med, det er ikke sådan en kanal. Vis det, hvad det er. Et pulleridekamera. Nej. Ej, hvor er du god, Mulle. Hvordan kunne jeg vide det lige, hvad det, du ønsker dig? Det ved jeg ikke. Hvordan vidste du det? Du kender mig så godt. Tak, skat. Det er den dårligste. Jeg er overrasket. Der er nogen, der har set, Camilla. Ej, jeg har så glemt. Det er den dårligste reaktion, hun har set. Prøv at, nu åbner jeg det, så jeg kan se den. Ja, for måske er det en anden farve. Måske er jeg snydt. Okay. Fra Hasselager, skat. Fra Hasselager, faktisk. Ej. Var det ikke det, du ville have et kamera fra Hasselager? Jo, det var det. Åh, oh, godt. Nej. Fra Hasselager. Skat. Hvad foregår der? Det ved jeg da ikke. Jeg ved da ikke, hvordan de pakker i Hasselager. Det ved jeg heller ikke. Det er da et lidt sjovt polaridkamera, det her. Jeg ved ikke, hvordan de der kamera er. I Hasselager! Ej, skat. Nu sker det. Det er en telefon. Nu rammer den hjernen. Ja, er der noget indeni? Er det en telefon? Prøv at grave dybere ind. What? Har du købt en telefon? Ej, Mulle! Hvad var det for en telefon, du gerne ville have? En iPhone 7. Hvor mange gig var du gerne have? Jamen, jeg havde det fint med 32. Ah, det er jo ikke helt det, du sagde. 128. Au! Var den 6 ikke bedre end... Var den 6 ikke fint nok? Nej. Det var en 7, du ville have. Ja. Hvad er det for en? Det er en 7'er. Nej, det er en 7'er. Altså, hvorfor fanden reagerer du overhovedet ikke? Jeg er helt Hvad er det her? Tada! Chok! Den kloner, den vinder. Kys røv herinde. Ej, skat! Kys røv herinde. Ej, det er lidt ulækkert. Jeg vil gerne slippe. Tillykke! Ej. Tillykke! Tak! Hvor er det sød! Ja. Hvem er mysterkongen? Det er du. Det er jeg. Lige præcis. Hvad siger du? Kan du bruges? Jeg er i chok. Hvor? Jamen... Ja, det er sådan, de pakker brødkamera i Hasselager. Er jeg lige en god skuespiller? Tror nok, jeg er. Prøv lige der igen. Tror nok, jeg gjorde. Ja, du går helt til herinde, skat, nu. Ja, det gør det. Jeg er i chok. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre. Ja. Så det var det. Det lykkedes. Fuck, du tog røven på mig. Ja. Endelig fik jeg dig. Ej, jeg var lige ved at skrive. Ej, han har bare købt, og det er fandme sønt, og jeg har gættet det, og bla bla bla. Ej, Mulle. Ja, han kan sgu godt ham, den gamle her, hva'? Når han bare får nogle popcorn. Ja. Og bestiller tingene i Hasselager. Jeg havde faktisk overvejet ikke at pakke den her. Altså, det her ikke op. Det er bare noget, jeg har printet. Jeg ved ikke, hvor det er mærke til. Det lader jeg godt mærke til. Nå, okay, du så kan det være i Word. Ja. Og det er virkelig dårlig kvalitet, fordi jeg ville spare blæk på det, vi er sådan her i. Som ikke så dum, du er. Så. Nu skal vi fandme klar til film. Slut.